har vi et Wise Floor. Vi har et interaktivt gulv, fordi vi synes, det er vigtigt at understøtte forskellige former at være på i biblioteket, så du både bruger din krop og din hjerne. Og vi har jo så opdaget omkring sådan en interaktiv gulv, så udspiller der sig nogle spil, som du ikke får, hvis du bare sidder ved et bord og leger med en computer med et stykke pen og papir. Og med nogle af de tidligere gulve, så vi, hvordan det på tværs af generationer kunne udvikle sig nogle måske nonverbale kommunikationer. Altså folk kan mødes over et interaktivt gulv. Altså, der er så mange former for læring i det. Både en kropslig læring og en digital læring i det her. Så det lever sit eget liv med, at de går ned og vælger de applikationer, de nu har lyst til, og de kommer igen og jeg skal spille ballonspil eller fodboldspil eller klaver eller hvad det nu er. Og det er lige præcis det, der vi anbefaler, fordi at det er stabilt, og der er så mange applikationer i det, og at brugerne selv kan gå ind og vælge, hvad det er for noget, så vi egentlig ikke skal blande os ret meget i det. Så ting, vi ikke skal bruge energi på, er gode ting for os, fordi så er de selvkørende, og så kan vi bruge vores energi på noget andet. Ikke?